Vi ser stort på biologernes anbefalinger og ignorerer Fiskerikommissionens råd om mere effektiv fangst. Er fiskeriet blevet et beskæftigelsesprojekt i en tid, hvor andre muligheder svigter? Og hvordan skal fremtidens fiskeri se ud? Det stiller vi skarpt på i aften. Velkommen til Roulapa. Fiskeriet er vores vigtigste erhverv, og det er et erhverv, der kan holde rigtig længe, hvis vi passer godt på det. Velkommen til dig, Rasmus Hedeholm, seniorbiolog ved Grønlands Naturinstitut. Hvordan går det her i landet med at følge den bæredygtige, eller følge vejledningen for bæredygtig udnyttelse af fiskeriressourcen? Altså, bæredygtigt kan betyde mange ting, så jeg vil måske hellere svare på, hvordan går det med at følge med hensyn til rådgivning og den samlede fastsatte fangstmængde. Hvordan går det? Ja, det er jo lidt forskelligt fra bestand til bestand. Altså, der er nogle bestande, hvor den biologiske rådgivning bliver fuldt, f.eks. rejer, som er meget vigtigt fiskeri, hellefisk udenskærs, både øst og vest. Og så er der nogle bestande, hvor rådgivningen ikke bliver fuldt. Og det er f.eks. de 3 torskebestande, som der foreligger en separat rådgivning for, altså indenskærs i Vestgrønland, udenskærs Vestgrønland og udenskærs Østgrønland. Og hvis man ser det som sådan en samlet pakke, så er rådgivningen cirka det halve af den tilladte fangstmængde i øjeblikket. Og så er der hellefiskebestandene indenskærs, altså Diskobugt, Uummannaq og Upernavik. Der ligger rådgivningen også mellem 1 og 3.000 tons under den samlede tilladte fangstmængde i øjeblikket. Og så er der krabber, hvor der er en rådgivning, som er en lille smule under den samlede tilladte fangstmængde. Ja, men lad os lige tage et kig på tallene for de indenskærs torsk og de indenskærs hellefisk. Og der kan vi jo se, at hellefisken indenskærs, der fanger vi cirka 40% mere end det rådgivning, den tillader, plus at vi så har de her kvotefrie zoner. Og når det kommer til den indenskærs torsk i Vestgrønland, så er rådgivningen jo, eller TSC'en, kvoten er dobbelt så høj som rådgivningen. Hvad kan det få af betydning? Altså det er klart, at i den yderste konsekvens, så kan det overfiskeri betyde, at en bestand kollapser og simpelthen findes i meget, meget små mængder. Altså ikke uddør, men bliver reduceret til et meget, meget lavt niveau. Og det tror jeg ikke, der er tale om her. Altså det er nok mere realistisk, at en bestand kan blive reduceret til et niveau, hvor det ikke længere er rentabelt at fiske på den. Og det kan tage lang tid, inden den ligesom genopbygger til et niveau, hvor den er interessant for fiskeriet. Ja. Hvor realistisk er det, at en bestand den kunne kollapse? Altså, man har jo set det, altså den kanadiske torskebestand kollapsede fuldstændig tilbage i 90'erne. Man har set eksempler med sild i Nordsøen, og hvis man sådan skal kigge mere hjemligt, så havde vi også en krabbebestand, som der ret hurtigt opstod et stort fiskeri på, og den bestand gik efterfølgende ned på et meget, meget lavt niveau, og er siden ikke rigtig kommet op igen. Så der synes jeg ret tydeligt, at man så effekten af det her overfiskeri. Ja. Når I nu giver jeres rådgivning og vejledning, hvad er det så, I prøver at opnå med den? Ja, altså vores rådgivning på alle bestande, sådan set målet er at sikre det optimale langsigtede udbytte, altså flest kilo fisk op af vandet på den lange bane. Så målet det er ikke, at vi skal passe på fiskene, men at vi skal sikre, at vi kan fange flest muligt? Ja, altså det er meget vigtigt, synes jeg, pointe. Altså Naturinstituttets rolle er jo ikke på nogen måde at beskytte fisken, det er at rådgive den optimale udnyttelse af de her bestande her. Og hvis vi lige kigger på den måde, det foregår lige nu, hvor ser I de røde lamper lyse i fiskeriet i Grønland? Altså et af de eksempler, som har været nævnt også meget på det sidste, det er jo det her med, at hellefiskene bliver mindre oppe i Diskobugten, kan vi se i indhandlingerne. Og at fisk bliver mindre, det er sådan et typisk tegn på et overfiskeri, hvor man simpelthen høster for meget af den opsparede kapital, og produktionen af nye fisk kan simpelthen ikke følge med det, man tager ud fra den bestand. Og så er der nogle andre bestande, hvor vi stadig ligesom lever med konsekvenserne af det, vi mener var et overfiskeri. For eksempel krabberne og til dels også torsken, hvor man jo tilbage i 50'erne og 60'erne fangede flere 100.000 tons i Grønland. Så hvad er konsekvensen så, efter vi har i de situationer som ved krabben, hvor vi har haft et overfiskeri? Hvad er konsekvensen de følgende år? Altså konsekvensen er jo, at man i en årrække har en bestand, som ikke kan udnyttes optimalt, så at sige. Den skal have tid til at genopbygges, og det tager flere generationer. For krabben kunne det fx være 10-20 år, selvom man lod den være fuldstændig. Godt. Men sådan lyder det jo fra biologens side. Nu skal vi høre fra en, der har hænderne helt nede i det kolde vand. Det har været dårligt vejr i Nuuk de seneste dage. Alligevel er madingen til langlinerne et vigtigt arbejde.
Ilatiaq Markussen er 21 år og har de seneste 3 år ernæret sig ved fangst og fiskeri. Siden jeg var barn har jeg været sammen med min far, som var fanger og fisker, og jeg ville være glad for at kunne leve i sådan en frihed. Han skovler sne væk på sin 6 meter lange båd, som han plejer. Han kan ikke forestille sig at ernære sig ved andet end fiskeri. Jeg kan ikke forestille mig andet end at arbejde med fiskeri. Men han forestiller sig, at han vil ernære sig i det kystnære fiskeri. Jeg er tilfreds med det kystnære fiskeri, så det vil jeg foretrække. Om 20 år kan jeg forestille mig fortsat at være i det kystnære fiskeri. Ja, vi siger velkommen til koordinator for WWF Verdensnaturfonden, Kåre Winther Hansen, direktør i KNPK, Petrus Biilmann, og formand for Naalakkersuisut, Kim Kielsen. Ilatiaq Markussen, som vi så her, han vil gerne fortsætte med at fange hellefisk i Nuukfjorden i mange år endnu. Men erfaringerne siger bare, at hellefisken i Nuukfjorden har lidt efter perioder med stort fiskeri, som vi kan se på grafen her. Ja, og det vi kan se, det er, at vi i midt-60'erne var oppe at fange 1000 tons om året, og så røg det ned igen. Så var der en opblomstring i en kort periode i 1970'erne, før vi i 80'erne nåede helt op på over 2000 tons. Så kom der en lang periode, hvor der ikke var det store fiskeri, og nu er vi godt på vej opad igen. I dag anbefaler biologerne en kvote på 500 tons, men vi fanger 1200 tons årligt. Er det holdbart, Petrus Biilmann? Ja, så vil jeg hellere sige, at jeg vil gerne have, at biologerne får lov til at undersøge mere på ressourcens størrelse. Altså uden større undersøgelse, der er det lidt svært at sige, at om de har ret eller ej. Men selvfølgelig skal vi passe på, hvis der er for stort fiskeritryk på det. Men igen, jeg vil hellere se, at biologerne får undersøgt bestanden ordentligt, inden de giver et eller andet tal på det. Ja. Kåre Winther Hansen, hvad siger du til det? Jeg er jo lidt i vildrede her, fordi at, vi har jo en naturbeskyttelseslov, der siger, at vi skal forvalte ud fra et forsigtighedsprincip og ud fra en bæredygtig udnyttelse af de levende ressourcer. Og som vi ser her på grafen, så på 4 år, der fiskede vi den her bestand ned sidste gang. Vi var over 2.000 tons, og muligvis er vi på vej mod det samme. Jeg er fuldstændig enig med Petrus, vi har ikke nok viden om den her bestand. Men jeg er bare bange for, at den her blomstrende fiskeindustri, vi er ved at få her i Nuuk, at det kan blive en kort fornøjelse igen, nu hvor I var på 1200 tons sidste år. Så jeg vil mene, at vi skal forvalte den her bestand bedre. Petrus Biilmann, risikerer vi ikke, at dem, der lever af hellefiskefiskeriet i Nuukfjorden lige nu, de ikke har et arbejde om et par år? Det tror jeg ikke, men jeg vil også lige sige, at inden fiskeri gik rigtig i gang med hellefiskeriet i Nuukfjorden, det samlede KNPK fiskerne sammen, og vi aftalte, at nu skulle de passe på med ikke at overdrive eller overfiske hellefisken. Dengang der var det jo med garn, og vi aftalte, at der ikke skulle være nogen garnfiskeri ind i fjorden, som man gjorde sidste gang hellefisken var der. Så vi har gjort noget for at mindske trykket. Ja. Kim Kielsen, som vi hørte, så biologerne nationalt set, de prøver ligesom at give en anbefaling ud fra, at vi på sigt kan få den størst mulige fangst og på den måde de størst mulige indtægter. Hvorfor sætter I ofte kvoterne så langt over rådgivningen, som I gør? Når man så ind og kigge på, selvfølgelig gå ind for det her med bæredygtighedsprincip, men der er også noget, der hedder ganske almindelig sund fornuft. Der er nogle steder, hvor naturen sætter sine begrænsninger på, hvordan og hvorledes vi kan komme ud til den ressource og fiske. Vejret sætter sine grænser, isen sætter sine grænser, størrelsen af båd og det hele sætter sine begrænsninger. Så det er mange aspekter, man skal ind og kigge på her. Og så igen, hvor langt kan du egentlig sejle ud med din jolle for at drive fiskeri og det hele? Og hvor stort er vores økonomiske fiskezone og det hele? Vi har jo gået sagt ind i koalitionsaftalen, vi vil gerne have undersøgt
hvad har vi af levende ressourcer her i vores farvande? Og igen, vi har også sagt, hvis vi har behov for det, så skal vi også yde nogle flere penge, for at få noget bedre viden om de forskellige ressourcer. Og det kan vi kigge tilbage på bare de sidste par år, hvor vi lavede penge ind til, makrelfiskeri. Der lavede vi penge til dem, og så samtidig har vi så også været med ind og kigge på ny forskningsskib og det hele. For vi skal have mere viden heroppe, fordi den viden og data, vi har, selvfølgelig er der nogle steder, hvor du kan gå ind og sige, yes, den har vi nogenlunde up-to-date, men så har vi også noget anden viden, der ikke er up-to-date. Ja. Jeg vil lige spille den første del over til Kåre Winther Hansen om, at der simpelthen er så mange begrænsninger udstyrsmæssigt og vejrmæssigt, at det ligesom tager det værste af det. Hvad siger du til det? Jeg siger jo, at vi har nogle fiskere her i Grønland, som er så dygtige og har fået så godt udstyr, at langt de fleste bestande her i Grønland, dem kan vi fiske ned til et niveau, hvor det ikke er rentabelt at fiske mere på. Nuukfjorden kigger vi på lige før. Krabbebestanden ved Sisimiut, som ikke er kommet op endnu. Vi havde et fiskeri på 15.000 tons, nu er vi nede på 2.000 tons krabber. Og krabberne, den tror jeg ikke, vi er uenige om, at det er fiskeriet, der har gjort, at vi har fået den her nedgang. Vi har laksefiskeriet, som også var et stort fiskeri, og torskefiskeriet fra 400 tons, og nu er vi så oppe på 34.000 tons, som faktisk er en opadgående. Og når vi snakker hellefisk, så kan jeg også nævne, at vi har nogle sydlige fjorde ved Upernavik, Abelidok og Susluar, som også blev fisket ned. Så vi har en historik, der siger, at vi har så dygtige fiskere, vi har så godt udstyr, at vi kan fiske næsten enhver bestand ned på et niveau, hvor det ikke er økonomisk bæredygtigt mere. Kim Kielsen, erfaringerne, de taler jo, det er jo lykkedes nogle gange at fiske nogle bestande ned. Jeg vil gå ind og sige på en anden måde også. Der er vejrmæssige begrænsninger og ændring i klima og alt sådan noget, der sørger for, at bestande de driver rundt og flytter rundt og det hele. Og dem skal man også tage højde for. Man har jo selv været inde og sige, også for videnskabelig side, på Grønlands østkyst, storisen, den strækker sig fra kystlinjen cirka 300 km ud. De er 7 måneder om året. Men vejret kan vel ikke være... Så er der nogle enkelte fiskere derom, der er måske 20, 30, 40 fiskere i joller og det hele. Hvilken skade kan de gøre på en bestand? Her hvor Kåre han siger, at det er dygtige fiskere. Ja, selvfølgelig har vi dygtige fiskere, men de fisker på et så begrænset område. Hvis du kan tage gulvet her og rydde det for det hele, så kan du stille den kasse her og så sige, det er den område, vi udnytter på hele det grønlandske farvand. Så for os så er det vigtigt at sørge for at sige, lad os få undersøgt, hvad der er levende ressourcer. Godt. Petrus Biilmann, vejret, er det simpelthen en undskyldning for, at vi ikke behøver at lytte til den biologiske rådgivning og kan sætte den dobbelt så højt, som vi gør med den indenskærs torsk? Jamen, det kan vi selvfølgelig ikke gøre. Altså, vi siger fra KNPK, at vi mangler at undersøge ressourcen især op i Upernavik. Vi har tidligere hørt det autonome WWF, hvor de udtaler sig fra Schweiz, at det er ved at udrydde hele fisken op i Upernavik. Og vi måtte forklare den. Og det er, hvis det går igen nu, så er det 5. gang, vi forsøger at ødelægge det grønlandske kystnære. Skal vi lige smide den over? Ja, der blev rødlistet nogle fisk hos WWF. Er der noget, du vil sige til den sag? Ja, og det var en beklagelig ting, der skete med, hvor et schweizisk nationalkontor gik ud og udmeldte nogle ting, som vi i Danmark ikke var enige i. Og der fik vi også ændret den her fiskeguide fra en rødlistning til en gullistning. Og gullistning er jo på sin plads, fordi at den biologiske rådgivning blev ikke overholdt i det her område. Men igen, det er noget, vi har rettet op på, og det arbejder vi med. Men Kim Kielsen, hvis vi kigger på hellefisken, så bliver den jo mindre, og der bliver fisket væsentligt mere, end biologerne de anbefaler. Hvorfor er det god fornuft? For det første vil jeg sige, vejret det er ikke nogen undskyldning, sådan. Det er fakta. Vejr og det hele er med ind og ændre på de forskellige måder til at gøre, hvordan men ikke mere vejr. Der er nogle rådgivning, som er baseret... Der er rådgivning og det hele, som vi går også ind og kigger på. Men vi følger jo ikke rådgivningen. Det er på enkelte bestande, vi ikke gør. Ja. Og samtidig kan du jo gå ind og kigge på alle andre lande. Hellefisken er en meget, meget vigtig bestand i den grønlandske økonomi. Må jeg have lov til at tale færdigt først, og så kan vi diskutere, hvordan og hvorledes vi skal køre det her fiskeri med rådgivning og det hele. For mig, jeg synes, selvfølgelig skal vi have en biologisk rådgivning, og selvfølgelig skal vi have den bedst mulige
måde at kan få den biologisk rådgivning ind på. Og der skal vi så sørge for, at der kommer nogle flere penge i kassen til dem, sådan så de kan lave de der yderligere undersøgelser, der er behov for. Og det er sådan nogle forskellige processer, som vi skal i gang med. For hvis du går ind og kigger på fakta nu, alle de trålere, 9-10 trålere, der er her i Grønland, farvand, ned fra Karfel, helt op til Upernavik, ud for Upernavik, torsk i en masse. Alligevel konstaterer man hele tiden, der er ingen torsk i grønlandsk farvand. Nej, det er ikke korrekt. Det, der er konstateret, er, at der er mange torsk, de peger på, at det er en særlig årgang, som svømmer væk. De fastholder også, at der er mange store torsk. Stadigvæk er det forskellige størrelser, der er på det der hele, og det er også sådan, det skal være. Men hvornår og hvorledes, hvilken størrelse vi skal fange, eller hvilken mængde vi skal fange, det er jo politisk, der tager ind og tager den beslutning. Men Kim Kielsen, hvorfor har vi et naturinstitut, hvis du ikke vil lytte til dem, og du åbenlyst ved bedre, når de forklarer, at vi har en 2009-årgang, der er særlige årgange, skal svømme væk for at gyde, og så måske skal forbi Island, nogen skal tilbage. Hvorfor lytter vi ikke til dem, der rent faktisk har forsket inden for det? Jeg siger ikke, at jeg ikke tror på dem eller noget som helst. Vi tror på biologerne, men der er også noget i den koalitionsaftale, vi har, der siger brugerviden. Brugerne, det er fiskerne, der er derude hver evig eneste dag, året rundt på den samme plads, hvor de fisker. Og som får deres løn af at fange fisk. De skal finde ud af, hvordan og hvorledes vi skal gå ind og kigge på. Og selvfølgelig, men det er også dem, der bliver, altså jo flere højere kvoter de får, jo flere penge får de også. Men stadigvæk igen, hvordan og hvorledes du skal gå ind og kigge på det hele tiden. De er de forskellige steder. Vi skal bruge deres viden også. Det skal være fælles viden, og det er også derfor, at nogen vil have, KNABK ønsker at få en endnu højere kvote. Vi har sagt nej. Biologerne vil have, at vi skal have en mindre kvote. Vi har sagt nej, vi hæver den. Så vi prøver at finde et forlig midt imellem. Ja. Og det er politisk, fordi det er et samfund, vi skal have til at køre rundt, og det er en økonomi, vi skal have til at køre rundt. Men lad os lige få den over til Petrus Biilmann, fordi I bakker jo i KNABK ikke op om den biologiske rådgivning og ønsker væsentligt højere kvoter på torsken og på hellefisken. Hvad begrunder I det med? Altså, vi vil gerne udnytte torsken, nu hvor den er der. Altså, biologerne siger godt nok, at det er 2009-årgang, der skal gyde på et eller andet tidspunkt og svømme tilbage til Østgrønland og gyde der. Men islændingen siger, nej, det kommer ikke tilbage til vest. De kommer over til os. Altså, vi vil gerne udnytte muligheden for at fiske torsken, mens den er i Grønland. Det er derfor, vi siger, at vi gerne vil have større kvote. Nu, især i år vil det sikkert mærkes, fordi allerede nu der er det på 22 dage 1.000 tons mere fangst end det, man havde sidste år. Så der bliver altså et stort torskefiskeri i år. Ja. Vi skal fange torsken, før den svømmer til Island. Hvad er din kommentar til det? Den torskebestand, vi har nu, som virkelig boomer, vi kan se en kraftig stigning her over de sidste 3-4 år i fangsterne, det er den indskærsbestand. Og ifølge min viden, så er det altså ikke den, der stikker af til Island. Det er den udenskærsbestand, som stikker af til Island. Og det er kun en del af bestanden, og man er meget i tvivl om, hvor meget af den. Den her indskærstorsk har før gået lidt frem, og så har man startet fiskeriet for tidligt, synes jeg. Altså det er jo ligesom at sætte penge i banken. Hvis vi har flere fisk, så får vi mere afkom af fiskene, hvis den gyder her, hvilket jeg tror, den her indskærstorsk gør. Så det her med at skynde sig at fange den, inden den har nået at gyde, det er et dårligt købmandskab. Og det er det, vi skal tænke på. Det er økonomien i de her torsk. Torsken er jo ikke nogen art, der vil uddø her. Så det er ren økonomi, det er arbejdspladser, og det er langsigtet. Og lad os håbe, at vi snart får mere styr på, hvor mange der tager til Island. Fordi jeg tror ikke, det her det er noget, vi kan forvente her. Godt. Så er der spørgsmålet om MSC-certificeringen. SKABK, de siger nej. Se med her. Så siger vi velkommen til Brian Buus Pedersen, direktør i Grønlands Erhverv. I Grønlands Erhverv, der er I for MSC og for bæredygtig fiskeri, og jo altså ikke enige med SKABK, de kystnære fiskers forening fra Ilulissat. Hvorfor ikke det?
Fordi vi mener, at MSC-certificeringen er rigtig, når man tænker på bæredygtighed, en langsigtet bæredygtighed i fiskeriet. Og så jo ikke mindst, fordi der er iskold økonomi bag MSC-certificering, fordi kunderne i stigende grad kræver, at fiskene er bæredygtighedscertificeret. Så det synspunkt, det deler vi simpelthen ikke. Og vi risikerer, at hvis ikke vi holder fast i sporet frem mod MSC-certificering af endnu flere arter, at vi til sidst står uden kunder til vores grønlandske fiskeprodukter. Det vil være meget, meget trist for Grønland. Ja. Peter Spielmann, KNPK, hvor står I henne i forhold til spørgsmålet om MSC-certificeringen? Vi står ligesom GE. Vi er alle sammen selvfølgelig interesseret i bæredygtigt fiskeri i Grønland. Og KNPK har været med fra starten af omkring MSC-mærkning. Og det vil vi fortsat gøre, fordi det er den vej, vi er nødt til at køre, altså uanset om vi vil eller ej. Ja, men nu er vi jo inde på den før, men for eksempel op i Ilulissat, Diskobugten, Ubernavik og Umanak, hellefisk indskæres. Hvis I skulle følge rådgivningen, vil det være det værd, hvis I kunne få et MSC-certifikat? Altså, vi arbejder på det. Altså, KNPK er tilhænger af, at der skal være MSC-mærkning, og derfor siger vi også, at vi skal køre på bæredygtigt fiskeri. Og så siger vi vil gerne af med de streger, hvor der er frit fiskeri. Altså det nytter ikke noget, at man har et TRC-belagt område med et kvoteret fiskeri, og så et frit fiskeri i samme område. Hvad betyder det for en potentiel MSC-certificering? Så vi vil ikke kunne opnå at få MSC-certificering, hvis vi fortsat har det. Så derfor så er vi nødt til at lave det om på en eller anden måde. Kim Kielsen, GWF og KNPK, de siger alle sammen nej til de her kvotefrie områder i det indenskæres hellefiskefiskeri. Hvorfor siger I i Naalakkersuisut ja? Inatsisartut har taget en beslutning for 2 år siden om den der kvotefrie område. Men nu er det jo også på sin plads måske at gå ind og sige, det er måske på tide, vi skal ind og revurdere, hvordan og hvorledes den er. Fordi nu er der gået de 2 år, hvilke konsekvenser det har haft ved at have sådan et kvotefrit område, som du siger. Fordi der kan du gå ind og kigge på, har vi opfisket kvoten på den kystnære, på trods af, at vi har den anden kvotefri? Nej, der er omkring 8-9.000 tons, der ikke er blevet fanget. Så det er det en af konsekvenserne. Så vi skal ind og kigge på, hvor det er vurderet, at det er nu, vi skal tage den beslutning og sige, okay, vi skal lige opveje den her. Hvornår er vi inde og kigge på det? Det skal det jo være snart. Ja, men du er egentlig ikke for de kvotefrie zoner, er det det, jeg hører? Vi skal ind og vurdere, hvordan og hvorledes det er. Vi skal se de konsekvenser, der er sket med den. Inatsisartut har taget en beslutning, flertallet har taget den beslutning, at der skal være det område. Men nu har vi haft mulighed for at have den i de par år, 3 år, og så kan vi komme ind og så vurdere den. Ja. Kåre Winther Hansen, hvad mener I om de kvotefrie zoner? Vi synes, det er et meget uheldigt tiltag, hvor man får nogle arter, der er økonomisk sårbare og rigtig mange penge værd i lokalsamfundene, laver de her kvotefrie områder, som gør, at man ikke kan forvalte de her bestande. Man kan ikke komme og sige, okay, nu er det ved at gå galt her, men vi er uden for stregen. Så på lang sigt, der synes vi, det er rigtig dårligt og simpelthen miste muligheden for at forvalte de her meget vigtige ressourcer. Og måden, at det kom igennem på med en bekendtgørelse uden om Naalakkersuisut, var også en mærkværdig proces. Så jeg værdsætter virkelig, at Kim siger, at den skal revurderes, og at industrien også er enig med os, at de her kvotefrie områder, det er en meget risikabel løsning. Ja, en kort kommentar og slut på den her runde. Jeg vil ikke sige, at det er en mærkværdig proces. Det er en proces, der er blevet taget en beslutning. Parlamentarisk beslutning. Det er ikke en mærkelig proces. Og det er som du trods alt selv var ude og var imod fiskeri, Naalakkersuisut var imod dengang. Stadig ikke her, hvordan og hvorledes det er, vi er imod, men det er Inatsisartuts anbefaling, eller hvad hedder det nu, beslutning, og det er os, der skal føre den ud i livet. Sådan er reglerne. Så derfor har vi sagt, nu er det på tide. Vi lader os gå ind og revurdere, hvordan og hvorledes. Hvilken konsekvenser har det haft? Godt. Tak til dig, Kåre Winther Hansen.
Slut for denne runde. Nu skal vi se på, hvordan samfundet får mest ud af fiskeriet. Fiskerikommissionens anbefaling, den var klar. Større skibe, færre fiskere og mindre indhandling til lands. Det var recepten til større afkast. Den plan holder stadig, mener Grønlands Økonomiske Råd. Hør her, hvad professor Torben M. Andersen mener, hvordan han mener, at vi får flest penge ud af fiskeriet. Det vil man, hvis man har et mere effektivt fiskeri, altså det vil sige nogle større både og egentlig også færre i sektoren. Her er det så vigtigt at sondre mellem den umiddelbare effekter på længere sigt, fordi på den korte bane, så kan man sige, at det faktum, at en del er ansat med fiskeri og fangst, det gør selvfølgelig, at de har et indkomstgrundlag. På længere sigt, så er det sådan set vigtigt, at man ikke har mere arbejdskraft i sektoren, end det er nødvendigt for at fange de fisk og de rejer osv., som kan fanges, og så frigøre arbejdskraften til andre sektorer. Men det skal så ses i sammenhæng med en erhvervsudvikling, der skaber nogle andre jobs. Det er den udvikling, som man har set i alle lande, og som er med til at øge velstanden i samfundet. Brian Buus Pedersen, det må jo være sød musik i dine ører, men hvordan synes du egentlig udviklingen den har været over de senere år? Jeg tror, det er de færreste, der kan huske, at baggrunden for den konsolidering i det udenskærs fiskeri, som skete op gennem 90'erne og ind i 0'erne til nu, jo var et reelt sammenbrud i det udenskærs fiskeri rent økonomisk. Og det var lige ved at rive landskassen med sig. Det blev en meget, meget betydningsfuld reform tilbage i 90'erne, dengang man besluttede, at man måtte gøre noget, man måtte konsolidere fiskeriet. Og når du spørger om, hvordan det er gået, så kan man jo sige, at i store hele er det jo formentlig en kæmpe reformsucces. Reformsucces, som vi gerne vil have flere af, fordi vi har fået en stabil økonomisk udvikling blandt de her rederier og andre, der har deltaget i det her fiskeri. Og det her for samfundet betyder muligheden for at beskatte ressourcerenten. Det har været muligheden for at beskatte de rederier, som fisker, og dem, der producerer på land i sidste ende. Og det har ikke mindst været en ordentlig økonomi til besætningerne på de her skibe og skatter i kommunekasserne og i samfundets kasse. Så det er jo, når man ser i de store linjer, så er det jo en fantastisk succes. Ja. Der var lidt svært ved at høre før, så jeg giver lige et kort oprids af, at Torben M. Andersen han sagde, at vi skal følge den her udvikling med større skibe, færre fiskere og mindre indhandling. På den korte bane, siger han, det kan komme til at koste noget, fordi at der er mange mennesker, der så vil miste deres arbejde, og lige nu mangler der andre jobs. På den lange bane, siger han, der er det vigtigt at frigøre de her mennesker til jobs i andre sektorer, som så gerne skulle komme. Men på den lange bane, der mener han, der er det den vej, man skal. Men det var det, han sagde. Peter Spielmann, hvad er det for en udvikling, I ønsker inden for det kystnære fiskeri? Ja, nu kan det jo ikke gøres på samme måde som i det havgående, hvor man nu kun har 11 rejetrålere for eksempel. Altså, med hensyn til kystnære hellefiskeri og torskefiskeri og hvad der ellers er af andre, det er ikke ved at blive udryddet. Vi skal bare have fundet en måde at få et styring på fiskeriet. Der mener vi fra KNBK, at vi er nødt til at have et ITQ-styring, altså en individuelt kvoteret fiskeri, samtidig med, at man selvfølgelig fornyer fartøjsstørrelserne. Vi mener også 6 meter jolle, det er nærmest livsfarligt. Vi vil gerne have den større. Altså, så snart det hedder et 100% landingspligtigt fiskeri, så burde det være sådan, at fiskeren selv må bestemme, med hvilket fartøj han eller hun lander sit fangst til landanlægget. Og der mener vi, at en åben jolle på 6 meter, den duer altså ikke længere med hensyn til de sikkerhedsmæssige og hygiejnemæssige. Derfor siger vi 10-12 meters små fartøjer til kystnær fiskeri og op til 18 meter inden for
det kystnære hellefiskeri. Nu har vi jo en grænse på 19,99 BRT, 31,99 BT. Vi kan ikke få den større ind i hellefiskeriet, så vi kan ikke gøre det samme som i det afgående, hvor vi til sidst kun har 11. Klar. Det kan ikke lade sig gøre. Men lad os lige, Kim Kielsen, de her joller på op til 6 meter, de er for små, de er farlige, det er koldt, der er ikke noget styrehus. Er det noget, som I vil kigge på? Alting er jo farligt her, kan man jo sige heroppe. Vi så det jo med en stor tråler, havgående tråler, der kom ind her forleden dag. Det er også farligt, selv så store ting. Men igen, det er de kår, som ligesom vi arbejder lige under her, også fiskerne. Det er et farligt arbejdsplads, det hele, det ved vi også godt. Men for det sidste, vi har fået at vide nu her, også fra Royal Greenland med deres fisk og det hele, de fisk, de får ind, de friske fisk fra jollerne, det er den bedste kvalitet, de kan få. Ikke også? Og det er jo noget, jeg synes, man også skal tage højde om, og det hele. Hvordan og hvorledes så, hvis vi sætter ind til, at det skal blive større både, så vil de også kræve mere, mere kvote og det hele. Men her, om det er enkelte joller i en bygd og det hele, der er sådan, den kvote, som de fanger nu, med de priser, de har nu, ikke? Det er jo en stor betydning. Lige pludselig de har over 125.000, hvis de fanger bare 5 tons eller noget der. Så er det sådan, det er en stor vitaminindsprøjtning økonomisk for dem, forhold til for 3-4 år siden, ikke? Hvor de fik en tredjedel af prisen. Så nu her, hvordan og hvorledes de selv begynder at tilpasse deres eget joller og deres udstyr, det er jo godt se sådan. Og det er måske også derfor, at man er i gang med at kigge på, nu er der måske snart for mange, der kommer ind i det fiskeri, fordi interessen den stiger og stiger. Ja. Men igen, det er selvborgerne, det er folk, der sidder ude i en bygd og det hele, der er begyndt at forsyne sig selv, der ikke skal forsyne sig af det offentlige. Godt, det kommer vi tilbage til. Men Brian Buus Pedersen, hvad for nogle udviklinger kunne I godt tænke jer at se i det kystnære fiskeri? Vi har hele tiden sagt, at vi mener, at der skal ske en yderligere konsolidering i det indskærsfiskeri, og at den lange tendens bør være, ligesom formanden for Økonomisk Råd siger, at flere kommer ud af det indskærsfiskeri og ind i andre produktive erhverv, eller for den sags skyld ind i det udenskærsfiskeri, hvor vi jo i dag står med den situation, at der mangler styrmænd, der mangler kokke, der mangler dæksfolk og mange andre slags gode søfolk. Så der er behov for den her arbejdskraft, også andre steder i fiskeriet, og så selvfølgelig også forhåbentlig, når der åbner en ny mine, eller sættes noget andet spændende i gang. Men vi er enige med KNPK for så vidt, at man skal satse på at få introduceret de individuelle omsættelige kvoter i oldefiskeriet, og vi er enige i, at man bør igangsætte en gradvis bevægelse mod en yderligere konsolidering af de her bådtype størrelser. Hvor fint det så skal reguleres, det kan jeg ikke svare på her, men den retning må vi i, og det er vi sådan set enige med KNPK i. Ja. Kim Kielsen, de her individuelle kvoter, som Petrus Biilmann jo også i høj grad er fortaler for, det er jo ikke rigtig blevet til noget endnu, og det vi hører fra departementet, det er, at måske det er en god idé, det er i hvert fald en meget arbejdskrævende idé, så det bliver et stort stykke arbejde. Er det værd? Nu her med individuelle kvoter og sådan noget, det, hvor du skal sige, okay, jeg kan sælge dem til Petrus, jeg kan sælge dem til Brian og sådan noget. Jeg tror, det er en farlig spor også, vi kommer ind på, hvis vi gør det sådan. Fordi hvis der er nogen, der skal sælge, så tilhører det offentlige. Så er det det offentlige, der skal ud og lave en aktion på det. Ikke de enkelte, hvor de så kan sidde tilbagelandet i en lænestol og så bare skumme fløden. Det har vi også set tidligere. Ikke? Det er sådan nogle ting, vi skal undgå, og det er derfor inden for fiskeriet, vi skal få det tilpasset. Vi skal lave lovgivningerne, og vi har, hvad kalder man, Fiskerirådet, der er med ind og kigge på, hvordan og hvorledes vi kan komme ind med nogle forslag. Der er jo flere aktører, der sidder der. Der sidder GE, der sidder KNPK, der sidder mange andre forskellige inde. Vi skal have nogle flere input, hvordan og hvorledes vi i fremtiden kan komme ud, sådan så vi kan få den bedst mulige udbytte fra det fiskeri, som vi foretager heroppe. Ja, den får du lige over, Petrus Biilmann. Ja, altså, vi siger heller ikke, at det skal være her og nu, at vi skal have ITQ på jollefiskeriet. Individuelle omsættelige kvoter. Individuelle omsættelige kvoter, det kan ikke lade sig gøre lige nu. Altså, vi vil hellere sige, altså, vi vil gerne have et fiskerilov, der også siger, at alt hvad du tager op af havet, det må du bringe i land og sælge til landanlægget. Selvfølgelig kan det ikke produceres det hele, men
der er jo forretninger her i landet også, som man kan sælge til. Så i stedet for, at man for eksempel under fiskeriet har et bifangstregel, der sidder 10%, og så begynder man at smide ressourcen ud. Det er samtidig med spil af god ressource, men også et miljømæssigt skavank i det. Kan du ikke også lige slå fast, hvorfor er det egentlig, I gerne vil have de her individuelle omsættelige kvoter i stedet for det olympiske fiskeri? Altså, lad os lige tage de kvotefrie områder i de kvoterede områder. Det er farligt, hvis man bare lige fjerner den streg, der er nu. Vi er nødt til at finde ud af, som Kim siger, hvad skal der til for, at fiskerne igen kan fiske roligt, og ikke lave det olympisk fiskeri, hvor kvoterne det bliver opfisket på et meget kort periode. Så vi er nødt til at tænke grundigt også igen omkring det, før vi beslutter os til individuelt omsætteligt. Om det skal være omsætteligt i joller, der er jo heller ikke nogen, der ved det. Nej. Brian Buus Pedersen, Kim Kielsen, han var lige inde på, at samfundet skal have mest muligt ud af det her fiskeri. Hvordan mener I GE, at det kommer til at ske? Ja, det sker i hvert fald, når selve fiskeriet er effektivt. Når fartøjerne har den rigtige størrelse, når den kompetence, der er til stede i fiskeriet, er rigtigt. Og når dem, der skal sælge fiskene, kender de markeder, hvor de kan få de bedste priser og de bedste kunder. Det er jo det, der skal til. Det er kompetence og det er effektivitet i fiskeriet. Og det er også derfor, vi opfordrer Naalakkersuisut og politikerne til hele tiden at prøve at finde de værktøjer, som gør, at samfundet, det grønlandske samfund, får den størst mulige værdi. Hvad er det for nogle værktøjer, der skal til? Vi har talt om individuelt omsættelige kvoter. Vi har talt om nogle mekanismer, som sikrer en bedre konsolidering i det indskærs fiskeri. Det er, at man analyserer tingene ordentligt, inden man beslutter, at så lidt må eksporteres direkte fra producerende skibe, og så meget skal ind på fabrikkerne. Vi må ikke lade det med den her diskussion overstyre af holdninger og følelser. Vi må have noget mere viden ind i det politiske beslutningsgrundlag. Men jeg vil samtidig fremhæve, at det er heller ikke fordi, at vi ikke har den her dialog om, hvordan vi kan gøre mange ting bedre end i dag. Nu har vi haft et langt forløb gennem det sidste års tid, hvor KNPK og os og Nusoga og rederierne har siddet omkring bordet og faktisk diskuteret en lang række punkter, hvor det har vist sig, at vi er enige. Så værktøjerne er faktisk til stede, og jeg ved, at der bliver sikkert også fremlagt meget snart en anbefaling til Naalakkersuisut om, hvor man konkret kan sætte ind. Men Kim Kielsen, noget af det, vi hører fra Fiskerikommissionen, fra Torben M. Andersen og også fra GE, det er jo det her med, at mere effektivt fiskeri med færre mennesker impliceret i det, det er den måde, der kommer flest penge ud af det. Til gengæld så er der jo knap så mange arbejdspladser i det. Hvilken vej vil du? Du skal jo ind og finde den rigtige, hvad kalder man? Balance på systemet her. Og igen er det vigtigere for os som samfund at sige, okay, vi skal have så mange penge som overhovedet muligt i kassen på få hænder. Eller er det vigtigere for os at sige, landskassen er der jo ret mange hænder på. Vi har flere hænder i et samfund, hvor de forsyner sig selv og sørger for at få deres egen økonomi til at køre rundt også. Samtidig med også, de laver beskæftigelse og det hele. Den mulighed, den er der. Men vi skal også ind og kigge på, hvordan udnytter vi vores ressourcer fuldt ud. Som Petrus siger, vi frosser med de levende ressourcer. Vi har sagt det flere gange, ikke også, inden for det her erhverv. Vi frosser med ressourcerne. Kalk får vi sejlet til fra alle mulige lande til forholdene og det hele. Alligevel så smider vi kalk ud. Hvor fiskeskrog smider ud, fiskehoveder smider ud. Vores naboland sælger dem, tørrer dem og det hele kører videre. Hvis vi skal gøre sådan med kvoterne helt, der synes jeg, vi skal ind og kigge på fuld udnyttelse af det, vi fanger op af havet. Fordi det er den måde, som vi skal gøre. Det er bæredygtighed også i sig selv. Men hvis du skal udnytte de her mange ressourcer, så er det jo netop svært, hvis at der ikke er en større fabrik, som har en særlig kompetence til det. Altså, hvor realistisk er det, at I et lille indhandlingssted i en bygd vil kunne bruge alle de her dele? Selvfølgelig vil det være svært i en bygd, men altså, i KNPK, der siger vi, hvis vi skal udnytte vores ressourcer bedre, og det skal være bæredygtigt samtidig, så er vi nødt til at lave nogle kombinationsfartøjer
også i de havgående og i de kystnære. Det er man allerede begyndt på i havgåendens område, hvor det både er bundtråling og pelagisk tråling og semi-pelagisk tråling. Det samme vil vi have i det kystnære område, bare på en anden måde. Altså de fartøjerne skal kunne omrigges til et andet form for fiskeri, uden at skulle på værft først. Så vi vil gerne udnytte alle ressourcer, som vi tager op af havet, men man kan sagtens fordele året i kvartaler, og så gå over i nogle andre former for fiskeri med de kombinationsfartøjer. Tak. Jeg stopper dig der, for det var sidste ord for den her runde. Nu er det nemlig tid til at slippe Inatsisartut-politikerne løs og høre, hvordan de mener, at fremtidens fiskeri ser ud. Ja, vi starter dog med et lille blik på den her graf over antallet af jollefiskere. Ja, og det vi kan se her, det er jo så, at der er blevet mange flere jollefiskere inden for hellefiskeriet og inden for torskefiskeriet. Det er vist hellefiskeriet, vi har her på, men det er cirka, det er gået fra omkring 1000 til 1500, og det samme gælder for jollefiskeriet for torsk inden for en periode på 4 år. Generelt er billedet, der bliver mange flere mennesker i fiskeriet, og det er jo stik modsat de anbefalinger, som kom fra Fiskerikommissionens betænkning. Så kan vi sige velkommen til jer politikere, Per Rosing Petersen, Bertin Alarak, Jens Erik Kirkegaard, Siumut og Naja Nathanielsen, IA. Og Naja Nathanielsen, et effektivt erhvervsfiskeri med fokus på profit, eller et mere arbejdsintensivt fiskeri, der skaber maksimal beskæftigelse. Hvilken vej vil I IA? Ja, man kan da sagtens have et bæredygtigt fiskeri med arbejdspladser. Det var ikke et bæredygtigt, det var et effektivt erhvervsfiskeri. Det kan man jo godt have, og det skal baseres på bæredygtighed for det første. For lige nu er vi ude i et overfiskeri, hvor vi risikerer enten at en bestand kollapser, eller at den ikke bliver rentabel at fiske på. Og så har vi et problem, der rammer mange flere, end vi ser i dag. Ja. Så der er brug for, at vi tør tage den ubekvemme diskussion om, hvad er det for et type fiskeri, vi vil have. Og i den forbindelse kommer vi jo også til at sige, at der er ikke plads til alle, der er i dag. Der skal ske noget andet, men det skal også være sådan, at dem, der er i fiskeriet i dag, kommer til at tjene flere penge. Ja, men hvis vi ser på det, et fiskeri med få mennesker, er det den vej, I vil så? Altså hvor der er flere større udnyttelser, større afkast af samfundsressourcen fisk. Det er den vej, IA de ønsker, vi går. Vi vil gerne have, at man ser for eksempel på det forslag, der var fremme om omsættelige kvoter, individuelle kvoter i det kystnære jollefiskeri. Vi synes, det er en udmærket vej at gå. Vi må så også bare i den forbindelse se på, at de kvoter skal være rentable, og det vil komme til at betyde, at der kommer færre fiskere, fordi at der skal være nogen tilbage, der kan tjene godt på det og forsørge deres familier gennem det. Så ja, en fremtid vil formodentlig byde på færre i fiskeriet, men det betyder jo ikke nødvendigvis, at fiskeriet ikke kommer til at give arbejdspladser. Jeg tror, man skal passe på, at man ikke laver den kobling, for de kommer til at være andre steder. Vi taler meget om en bedre forædling og en højere grad af forædling. Der bliver også talt om flere arbejdspladser på de større fartøjer. Det er jo ikke, det at tænke nyt er jo ikke det samme som, at så forsvinder alting. Nej. Jens Erik Kirkegaard, hvilken vej ønsker I? Er det fokus på beskæftigelse her og nu, eller fokus på, at vi på den korte bane skal have flere penge ind? Jeg tror, at i Grønland, når vi snakker fiskeri, så hænger det meget sammen med økonomi. Både samfundsøkonomien generelt, men også de enkelte familier. Det er derfor, når vi snakker fiskeri, så snakker vi også økonomi. Det hænger sammen både på kort sigt og på den lange bane. Jeg vil sige generelt, i dag, der går fiskeri meget godt. Det går i den rigtige retning. Der er selvfølgelig nogle udfordringer stadigvæk, men det går jo i den rigtige retning. Hvad mener du med, at det går i den rigtige retning? Her mener jeg, at den grønlandske befolkning, som bor på en strækning, der svarer fra Sydnorge til Nordafrika, som er et enormt område, og de fleste af dem jollefiskere med små joller. Det giver beskæftigelse, det giver økonomi i familien, og der var nogle udfordringer for nogle år siden, hvor vi nærmest dagligt hørte fiskernes klager. I dag hører man jo ikke så meget til det, fordi
det viser jo, at den politik, der føres, er en god politik. Eller også viser det i hvert fald, at priserne på fisk generelt er gået rigtig meget i vejret, så det glæder folk sig over. Men vi skal også lige en tur til Qaqortoq, hvor vi har Demokraternes fiskeripolitiske ordfører Michael Rosing med igennem. Og Michael Rosing, hvis vi taler med jer og med dig omkring det her spørgsmål, hvad er vigtigst, at vi går erhvervsvejen og vælger at kigge på størst mulig afkast, eller er det vigtigere, at vi ser på, at det er vigtigt at bibeholde så meget beskæftigelse i erhvervet langs kysten som muligt? Der synes vi helt klart, at det, man skal have fat i, det er, at man skal have den størst mulige samfundsnyttige indtjening. Og det lyder som om, at vi siger, at vi skal have så mange penge som muligt, og det passer også næsten. Men man skal huske på, at det er også vigtigt, at meget af indtjeningen den ryger ud til de små steder. Men vores fokus er helt klart på, at det her fiskeri det skal være bæredygtigt, og det skal være effektivt, og det skal være økonomisk på den lange bane. Godt. Per Rosen Petersen, Partinalarak, hvad mener I? Ja, hvorfor kan det ikke være både og, egentlig? Jamen det ved jeg heller ikke. Det er ikke mig, der er eksperten her. Jeg synes, det er både og. Altså. Men der er jo nedsat en kommission, som siger, at det er den her vej, at der er flest penge i det. Hvem siger, at kommissionen har ret i det også? Altså, der er også Grønlands økonomisk råd med nogle professorer der. Ja, men altså, erhverv og næring, det skal jo give penge. Og så kan man jo også spørge sig selv om vi er gode købmænd nok til at sælge vores produkter ud i verden til den verdensmarkedspris, som egentlig er ufattelig høj. Ja, den er gået meget op, så der er jo meget, der tyder på, at det går meget godt. 250 kilo for hellefisk i Paris, ikke? Altså det, hvor fiskerne får 15 kroner op i Upernavik. Altså, der er nu ved jeg ikke, hvad der er for en restaurant, du er inde på her, men hellefiskeprisen er jo gået voldsomt i vejret. Ja, det er en fiskeforretning, vi taler om. Det koster mellem 28 til 35 euro kiloet. Men det er ikke verdensmarkedsprisen, vi er inde i. Nu er du ude i et eller andet helt andet. Verdensmarkedsprisen på hellefisk, den er gået rigtig flot i vejret. Går det ikke meget godt på den måde? Det går meget, meget godt, og det skal vi udnytte. Det skal vi selvfølgelig udnytte og blive bedre købmænd i Grønland, til at vi kan sælge vores fiskeprodukter meget bedre ud i verdensmarkedet. Ja. Nina Danielsen, hvordan tror du, man får mere ud af fisken? Nu bliver der jo snakket om fra bestemte interesseorganisationer, at det ikke er muligt at forædle fisken mere, og der ikke er meget mere at hente. Det tror vi ikke helt på fra IA's side. Vi mener, det faktisk er muligt. Vi har også set eksempler på steder i Island, fabrikker, hvor man er rigtig gode til at bruge hele fisken. Og det tror vi da også på, at vi kan her. Men det er jo netop gjort ved, at de har samlet det nogle steder og fokuseret meget højteknologisk, ikke? Ja, men noget af det, vi også gerne vil sige, det er, at der bliver snakket meget om det her. For eksempel, nu mangler vi nogle flere undersøgelser, før vi rigtig kan rykke i retning af en ændret kvotesætning eller en ny politik. Men vi skal huske, at flere undersøgelser giver jo ikke nødvendigvis højere kvoter. Det kan også være, at det er flere undersøgelser, man er ud i, der faktisk anbefales lavere kvoter. Så grundlæggende har vi den diskussion foran os, der hedder, hvad er det, vi vil med vores fiskeri, og tør vi tage alle de tabubelagte beslutninger og diskussioner, der ligger om, hvad er der reelt af arbejdspladser til havs efterhånden, hvad er det for en type, hvordan hænger det sammen bæredygtighedsmæssigt, og hvad er det for et erhverv, vi ønsker ved siden af fiskeriet. Fordi lige nu har vi jo ikke formået at stille reelle alternativer op for mange fiskere, og så er det jo klart, at de værger sig ved at forlade fiskeriet, fordi der er jo ikke nogen miner, de kan hoppe ned i, og er det i øvrigt den rette vej for en 45-årig mand, der har fisket hele livet. Så er situationen i dag lidt den, at fiskeriet er blevet et beskæftigelsesprojekt, fordi at alle de her andre ting, folk skulle være røget over i, det ikke er lykkedes. Det er der en del af det, og der har I nu også den holdning, at det er også i orden et stykke hen ad vejen, fordi folk skal selvfølgelig kunne forsørge sig og have et arbejde at gå på, og vi har jo ikke nogen alternativer at stille op lige nu. Så fiskeripolitik handler ikke kun om fiskeripolitik. Det handler både om, hvordan vi forvalter en fælles ressource, men det handler sandelig også om erhvervspolitik generelt og om arbejdsmarkedspolitik. Jens Erik Kirkegaard, hvis fiskeriet er blevet det vi satser på, fordi de andre ting de fejler, og mange de går ind i fiskeriet, og vi derfor sætter kvoterne endnu højere op, spiller vi så ikke hasard med den ressource, som vi trods alt har, og som jo er den primære indtægt her til landet? Jeg tror, at det er vigtigt at understrege i Grønland, da fiskeri jo faktisk det er en livsstil, vi har haft gennem generationer. Derfor og det at sige til en fiskerfanger, at du kan bare blive turistoperatør eller miniarbejder, det er ikke helt gennemtænkt. Det må jeg vurdere det som.
Men så du mener, at vi skal bare fastholde det, vi er i nu, fordi at folk ikke kan ændre sig eller få et andet job, end det, de har været vant til? Jeg tror, det er vigtigt at understrege, at i Grønland, når vi snakker kvoter og fangstmængder af forskellige arter, der kan man ikke komme udenom brugernes, altså fiskernes og fangernes viden skal inddrages i kvotesættet, når man sætter kvoter. I Grønland kan vi ikke alene satse på at tro på, at videnskaben er den ultimative sandhed. I Grønland er der også noget, der hedder traditional knowledge, som vi er nødt til at anerkende. Derfor er det vigtigt også Hvad er en del traditional knowledge her? Hvad mener du med det? Altså, det er en viden, som er mindst lige så sofistikeret som den videnskabelige verden i forhold til den naturlige verden, vi lever i. Det kan være fangstdyrene, det kan være naturen. Men når vi nu taler om fiskene, så det du mener, der er lige så sofistikeret, det er jo trods alt dem, der skal tjene penge på det. Du mener, vi skal gå ud og spørge? Altså lad os tage som eksempel Diskobugten. Når man sætter en kvote, så kigger man jo historisk på det. Og så kigger man på landingsstørrelsen, og så sætter man en kvote. Det er sådan meget firkantet, noget i den retning, man gør. Så derfor er man nødt til at kigge på en helhed, hvis man skal sætte på, at nogle kvoter skal være så korrekte som muligt. Og ja. Er man nødt til at tage fangerne med. Per Rosing Petersen, mener du det samme, som Jens Erik Kirkegaard siger, med, at det er det vigtigste at lytte til fiskerne? Jeg synes, det igen er et både og, fordi vi har en forskningsmagasin her i Norge, som skriver, at det med stor succes i både Alaska og i Canada har været indgået nogle samarbejde mellem brugerne, det vil sige fiskerne og fangerne og biologerne, og fået nogle kvoter, som alle kan være enige om. Lige nu, der er vi simpelthen så tilbagestående her i Grønland, hvad det angår, at vi stadigvæk skændes, så de brager, når det kommer op til en diskussion med biologer og fangere. Jeg tror ikke, altså, fiskerne har interesse i at fiske mange som muligt, men altså, det er lige så meget interesseret i, at det er en bæredygtig, fordi altså, det vil der gerne også have fisk nok til næste år og næste år igen, ikke? Ja, det er klart. Michael Rosing, hvad tænker du? Skal vi tænke langsigtet at gå efter de størst mulige fangster her nu, eller skal beskæftigelse, eller gå efter de størst mulige fangster på sigt, eller er det beskæftigelse med det samme, der skal veje tungere? Altså, der skal selvfølgelig være en balance, men vi er gang i den forkerte diskussion. Diskussionen bør faktisk handle om ejerskab af ressourcen, og ikke om kvotestørrelsen. Problemet med kvotestørrelsen er altid, at så længe vi har det her fiskeri, som er olympisk, så beder vi så at sige Benjamin om at fiske mindre i år, så den er Zacchaeus, han kan fiske mere om 5 år. Og det er lige præcis der, problemet altid opstår. Jeg er fuldstændig enig med dem, der mener, at vi skal over på noget individuelt ejerskab af kvoter her. Det gør nemlig, at de folk, som ligesom skal tage beslutningen om, at der skal fiskes mindre, dem, der skal være enige i den beslutning, det er dem, det gavner på lang sigt. Så hele den her diskussion om kvoten nu er for stor eller for lille der, den forsvinder i en meget større grad, lige snart man går over til et IOK-system i stedet for. Og det er faktisk derfor, at det er ekstremt vigtigt at tale om de her individuelle omsættelige kvoter, snarere end om kvotestørrelsen nu er rigtig eller ej. Når man så alligevel snakker om kvotestørrelsen her, så skal vi altid huske på, at fangerne har en meget præcis viden om et meget lille område. Det gælder om, det er at få et større overbliksbillede, som kan kigge på nogle lange tendenser. Og der er jeg fuldstændig enig med biologerne, jeg er selv uddannet biolog, at al erfaring viser, at hvis man bare fisker løs, så går det galt. Det er gået galt med krabberne, det er gået galt med torsken før i tiden, det er gået galt med indskærs hellefisk rigtig mange steder. Men igen, alle de problemer kunne være løst, hvis man havde haft et system, hvor de brugere, som skal leve af de her fisk, rent faktisk ejer kvoten, så det er dem, det gavner, når man gemmer nogen til senere. Ja. Nathaniel Nielsen. Jeg synes, det er en rigtig interessant del af debatten, det her med, hvem skal tildele kvoterne. Og fra IA's side er vi bestemt åbne over for, at man laver en ny model. Der er flere, der har været nævnt. Nunavut har været nævnt. Norge er et andet eksempel på et land, der gør det anderledes, og hvor man ikke har beslutningen så tæt på det politiske lag. Det synes vi er interessant og en interessant tanke. Jeg bliver også nødt til at bemærke, at her i landet har vi altså rigtig mange eksperter, selvbestaltede eksperter på, hvad videnskab er. Og mange af dem er toppolitikere, og det er et problem.
Altså, det runger lidt hult, når vi på den ene side står og råber uddannelse, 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 og på den anden side så hele tiden fornægter produktet af uddannelse, nemlig videnskabelig rådgivning, og siger, det er alligevel ikke det, vi har lyst til at høre, kom med noget andet. Altså, vi må også på en eller anden måde respektere den viden, der kommer fra den biologiske rådgivning. Ja. Jens Kirkegaard, hvad siger du til det? Skal vi være bedre til at respektere den biologiske rådgivning fra biologerne også? Fra Siumut, der har vi altid sagt, at det skal jo både og. Vi skal lytte til begge parter. Vi skal ikke kun lytte til den ene part. Og derfor er det også en del af koalitionsaftalen, at både biologerne, den videnskabelige rådgivning, men også den viden, som er opbygget gennem generationer, også skal lyttes til. Det kan man ikke komme udenom i Grønland. Derfor er det vigtigt at understrege, at det selvfølgelig er noget videnskabeligt viden, men der er også noget, som er mere uhåndgribeligt. Men I har jo indført torskekvoter, der ligger dobbelt så højt som den videnskabelige rådgivning. I ligger 40% over med jeres hellefiskekvoter, plus at I har lavet kvotefrie områder, som samtlige organisationer her, bortset fra SKABK, de siger, at det er den rene galimatias. Hvorfor er det sund fornuft? Nu den med stregene, den blev inde for et par år siden. Nu har den kørt i 2 sommer, tror jeg. Nu skal den så revurderes, om det er den vej, man stadigvæk skal køre. Men igen, der er mange aspekter, når man skal tage hensyn til, når man skal sætte sådan nogle kvoter, som både er den videnskabelige vin, men også brugernes vin, som jo, når det sejler ud hver eneste evig dag, så det er jo meget observante omkring deres omgivelser. Derfor er det mindst lige så vigtigt at lytte til dem. Og det er også det, som Per Russing viste i sin papirer, at det er den vej, man går. Vi tager lige Naja med kort her. Det er jo fint, at lad os endelig debattere det, og lad os endelig prøve at finde en model. Spørgsmålet er, tør politikerne så også lave den armslængde til de beslutninger, eller skal man hele tiden ind lige at have lov at forhøje? Så det handler også om, at vi fra politisk side skal sige, ja, vi vil gerne have brugerne ind, og vi vil lige så gerne have, at det er bæredygtigt, og vi har den biologiske rådgivning inde, og lad os finde et kompromis, hvor vi lytter til dem og respekterer det. Vi når desværre ikke mere. Det var alt for denne omgang Rulaba. Vi er først tilbage næste gang den 31. marts efter AVG på gensyn.